Er du træt af at høre dig selv skælde ud på dit barn? Længes du efter at forstå dit barns udfordrende adfærd? Og savner du virkelig noget, der godt kunne skabe forandring hjemme hos jer? Måske er det mine forældrekurser en idé. Mit navn er Inge Brink, og jeg har mange års erfaringer med at arrangere forældrekurser, hvor forældrene lærer at forstå og kommunikere anderledes med deres børn. Her er, hvad et par stykker har sagt efterfølgende som feedback. Jeg har 2 forældrekurser i efteråret. Det første er i den første weekend i september, og det foregår i Middelfart. Det er med overnatning. Det andet kursus foregår i København, og det foregår i den sidste weekend i oktober, og det er uden overnatning. Du kan finde mere information om mine kurser på www.ingebrink.dk.